Det er min skyld. Det er fordi, jeg ikke har autoritet. Det ville ikke være sket, hvis jeg ikke var så pokkers blødsøden. Ja, det er rigtigt. Jaha. Kom nu. Nu skal I sige, nej far, det er vores alles skyld. Og så skal vi kramme, og så vil jeg få det bedre. Nej, det her er dit ansvar. Hvad? Hvad? Goddag her. Jeg vil gerne bestille 2.000 pizzaer, tak. Hey, giv mig den. Jeg har det ikke i mig. Vent lidt. Jeg tror lige, jeg fik en idé. Ja, så er der pizza. Tak, mand. Her er en mønt. Her er kvitteringen. Bare behold den. Må vi ikke? Jeg mener, må jeg hjælpe dig med den? Hey, vend dig lidt, mand. Hvor var den så tung? Æsken er tung. Jeg fik dig! I dit pølsefjæs! Vi tager vores hus tilbage på trojansk vis! Kom nu, slap af, mand! Må vi ikke hænge ud lidt? Tja, siden du nu spørger så pænt. Men jeg vil mest sige... Jeg siger altså... Jeg bliver nødt til at sige... Jeg må sige nej! En mands hus er et slot! Og det er mit hus! Mit slot! Og forsvind så med her! Forsvind fra mit hus! Eller hvad?